Velkommen til den kejserlige legion. Her i kejseriet, der går vi meget op i disciplin, orden og velformuleret kamptræning. Det vigtigste og største og bedste, det er, at man har en høj moral og gode kampråb. Se godt efter. Længe leve! Kejser! Længe leve! Kejser! Længe leve! Kejser! Victoria Invictus! Victoria Invictus! Victoria Invictus! Victoria Invictus! Victoria Invictus! Victoria Invictus! Hvor høj er moralen? Højden stiger! Jeg sværger, jeg kunne ikke høre jer. Hvor høj er moralen? Højden stiger! Hvor høj er kaptajnen? Højden stiger! Hvor højt elsker I jeres mor? Højden stiger! Det er godt. Er I klar til kamp? Ja! 3 skridt fremad. Se fremad! Skjold, boks. Våben frem. Stik. Stik, stik, stik. Ja, jeg vil godt se orkerne komme igennem det her. Velkommen til kejseriet, og vi vinder Tusmørkekrigen. Længe leve!